Den her video blev sponsoreret af MCN Freedom. Link er i beskrivelsen. Hej YouTube, Dobbar Gaming her. Og i den her video vil jeg bare fortælle jer, hvad at jeg kommer til at optage her indtil på tirsdag eller onsdag. Der kommer jeg til at lægge video op igen, men jeg kan ikke, for jeg skal på ferie. Men god vinterferie til jer alle sammen. Vi ses bare i næste video. Hej.